Solon. Velkommen. Du med al din visdom, fortæl mig, hvem er den lykkeligste i verden her? Atenienseren Telos levede i en blomstrende by, havde smukke og gode børn, og så disse børn, der var sunde og raske, vokse op. Han døde ærefuldt i et slag mellem atenienserne og deres naboer Eleusis, hvor han hjalp med at slå fjenden. Jeg er en meget lykkelig mand. Se hvor dygtig min drenge. Nej, men hvem er så den næste lykkeligste i verden her? Kleobis og Biton. Ifølge Herodot 2 brødre fra Argos, som under folkets jubel trak deres mor i en vogn 8 kilometer til templet, og herefter lagde sig til at sove der, for aldrig at vågne igen. Nej, min okse er død. Ej, mor, hvordan får vi da så hen til templet? Ej, mine 2 gjorde det til at bære mig. Ej, mine sønner er døde af anstrengelse, fordi jeg var så fed. Og jeg rejser 2 statuer i deres minde. Men Solon, hvordan kan du sammenligne disse normale mennesker med mig? Husk, penge er ikke alt. Lykken betyder meget. Derfor vil jeg først gøre efter. Du ved ikke, hvad du taler om. Forlad min rige!